Hvis jeg skal være helt ærlig, så kan jeg ikke huske præcis hvornår. Men det var nok for cirka 10 år siden, da jeg var 37, at sygdommen meldte sig. Men jeg fik ikke diagnosen, før jeg var 40. Det er mange år siden. Måske har jeg haft sygdommen i 10 eller 15 år. Jeg havde haft det dårligt i rigtig lang tid, men blev først erklæret syg i 2006. Jeg har lidt af spasticitet i nu 5 år, og sygdommen har udviklet sig meget hurtigt. Nu må vi se, hvordan det går. Estoy asustado. No decir lo contrario sería mentir a mí mismo. Det begyndte, da jeg var 12 år med et udbrud, som jeg kom mig fuldstændig over. Jeg studerede, jeg lavede alt muligt, men da jeg blev 20 år, begyndte sklerosen at komme tilbage. Og ja, det var dengang, der opstod flere alvorlige udbrud, som var ledsaget af spasmer.